På en svær udebane på Østerbro skulle Jammerbugt FC forsøge at hente 3 point. Men det var B93, som først slog til og jagtede den sejr, som de ikke har fået i de seneste 3 forsøg. Lionel Montano var målscorer for hjemmeholdet, og det tegnede lyst, i hvert fald et par minutter. For Serkan Ranović udnyttede herefter det straffe, som nordjyderne fik tilkendt, og således 1-1. B93 havde yderligere en chance i første halvleg, som blev reddet på stregen. Jammerbugt FC bringer sig også på 2-1 efter pausen ved Morten UT, og gæsterne sætter sig selv i førertrøjen. B93 presser på i flere omgange, og blandt andet her viser Emil Kovarup godt målmandsspil. Defensivt stod Jammerbugt rigtig godt i slutfasen og hindrede dermed, at B93 puttede flere mål i kassen. Hjemmeholdet indkasserede derimod 4. nederlag på stribe, mens Jammerbugt er 8 point foran B93 i oprykningsspillet i 2. division. Det er de sidste kvarter 20 minutter, der bliver presset langt tilbage, og for den kæmpede heroisk hjem. Jeg vil sige, der var nogle situationer, vi skulle godt nok have haft noget kun mere ud af det i omstillingsfaser. Det får vi ikke, og så bliver trygge ved med at være konstant på os. Ja, jeg er skuffet. Jeg synes, det er en kamp, vi godt kan vinde i hvert fald. Hvorfor? Fordi at vi har kvaliteterne og spillerne til det. Så synes jeg, at vi er et bedre fodboldhold, end hvad de er. Så derfor synes jeg, at vi skal vinde.